Hey, vi vil i den her video kort gennemgå vores applikation, som vi de seneste halvanden måned har udviklet i forbindelse med vores fjerde semester eksamen på multimediedesign IBA Kolding. Vi er klar over, at det ikke er jer alle lærere og sensorer, der kan få den her applikation over på jeres iPad, så for at I ligesom kan få en fornemmelse af, hvordan den fungerer, så vil jeg nu her gennemgå de vigtigste punkter i den. Selvfølgelig så har I rapporten ved siden af, og der står mange tingene forklaret, men det er noget andet at prøve den i virkeligheden. Så jeg starter med at se, at vi har et lille fint ikon af Mathias, en af vores maskotter. Trykker på start, så læg mærke til den 3D-effekt, der den kører ned. Det er også en måde at fjerne startknappen på. Hej, vil du lege med mig? Du er med ind i dit skur og lege. Hvis du vil med, skal du trykke på skuret. Og det var et vigtigt element, det var at få Alberte, som er vores anden maskot, til at hilse barnet velkommen. Det står nærmere beskrevet i rapporten også. Men jeg klikker på skuret. Hej. Herinde i dit skur kan du lege med så leg. Du kan for eksempel lave puslespil eller male med fingermaling. Eller måske vil du hellere hænge nogle værktøjer på plads. Du skal bare trykke på det spil, du gerne vil spille. Så nu kan man trykke på tingene her. Det er vigtigt at nævne til vores eksamensopgave, så er det kun malerspanden, der sker noget ved, når man trykker. Der sker ikke noget ved, når man trykker på værktøjet, og der sker ikke noget, når man trykker på billedrammen. Det er så bare en test. Men når man klikker på malerspillet, så kommer man ind i vores malerspil. Tryk på tallene, så du kan vælge, hvor svært det skal være. 1 er det nemmeste, og 3 er det sværeste. Nu er jeg modig, fordi jeg har prøvet det på gangen, så jeg tør godt tage 3. sværhedsgrad. Hvis du gerne vil have hjælp til spillet, skal du trykke på tommelfinger op. Hvis du ikke vil have hjælp til spillet, skal du trykke på knappen med tommelfinger ned. Det betyder ikke noget, som vi også beskriver i rapporten, så det er bare et oplæg til, at vi vil have indført en guide i spillet. Men det har vi desværre ikke nået med hensyn til eksamensomfang, så nu klikker jeg bare på den tilfældige knap her. Her kan du male tal og bogstaver i forskellige farver. Start med at vælge en farve. Tryk på malebøtterne. Ja, det jeg sagde før med guiden, det har vi så prøvet at implementere ved, hvis man klikker på Christian herovre, eller Mathias herovre, så vil han sige et random hints, og det er ligesom talebider taget fra den guide, vi aldrig fik lavet. Du kan tage et billede af det, du har tegnet, ved at trykke på knappen med kameraet. Du kan også blande farverne til nye farver. Tryk på vasken med vandet, og vælg 2 nye farver. Du kan vælge et nyt bogstav ved at trykke på knappen med 2 pile. Men anyway, nu har jeg her på 3. sværhedsgrad, der er der mulighed for at blande farver. Så jeg kan tage for eksempel en rød og en blå, det giver en lilla. Kan jeg vaske fingeren, så kan jeg tage en blå og en gul, det giver en grøn. Jeg kan tage en gul og en rød, det giver en orange. Jeg kan også bare tage en gul, jeg kan også bare tage en blå, jeg kan også bare tage en sort eller en rød. Man kan også blande en rød og en blå, og så sige sort, og så få en mørket lilla. Ideen i det har vi så igen ikke nået for implementeret i spillet, det er, at Mathias hernede beder om at male bogstavet i en bestemt farve, og så er det så op til barnet at male det bogstav herover i en bestemt farve. Nu er det her 3. sværhedsgrad, det er derfor, der er lukket op for alle de farver, der er her. På 1. og 2. sværhedsgrad, på 1. sværhedsgrad er det kun sort, og på 2. sværhedsgrad, der er det kun grundfarverne, og du kan ikke blande dem. Det er også vigtigt at nævne, at på 1. sværhedsgrad, der er det kun de store bogstaver, fordi de store bogstaver er lettere at tegne for børn i den alder. På 2. sværhedsgrad er det kun de små bogstaver, så kan de træne dem igennem. Og her på 3. sværhedsgrad, der er det en blanding af både de store og de små bogstaver. Lige nu er det stort, men den vælger altså et tilfældigt, om det er stort eller lille, når jeg kører igennem alfabetet. Men jeg prøver lige at tegne her. Nu har jeg valgt den sorte. Og barnet får en positiv lyd, der indikerer, at de har gjort det rigtigt. Og jeg tager den anden del her. Flot. Så Mathias, han lykkeønsker en, og det er en vigtig del af processen for barnet i at føle, at vedkommende har fået succes.
Nu er det bogstav, barnet har tegnet, det er gemt her. Ideen er så også på sigt, at så kan han tage et billede af det, og ligesom se de bogstaver, han har gemt. Han kan nu her vælge, der er flere knapper. Billedet her kan tage eller knappen heroppe kan tage et billede af det, han lige har skrevet. Den her nede, der kan han få lov til at tegne bogstavet igen. Og den her pil nede i bunden, der kan han få lov til at tage næste bogstav. Så hvis jeg nu prøver at tegne bogstavet igen her. Så det så blev så et tilfældigt lille A. Og se, det er jo fantastisk det. Nu har jeg også prøvet at tegne bogstaver på år. Så jeg lige prøve at tage den igen. Nu prøver jeg lige med vilje at lave en rigtig dårlig streg her. Okay, den blev så godkendt, men det er fordi vi har en rimelig høj, hvad hedder det, det behøver ikke at være specielt præcis på det her, fordi vi fandt ud af, at børnene, de er ikke så skarpe, som vi selv er ved hjælp af vores brugertest. Men man kan vælge næste bogstav herover, B. C. Læg mærke til, at Christian, Mathias, han læser bogstaverne højt. D. E. F. Det var sådan set bare det. Jeg kan lige prøve at gå tilbage til menuen herude. Hej. Herinde i dit skud kan du lege en masse lege. Som vi beskriver i rapporten, så er det desværre et problem, vi har haft igennem hele spillet med, at lyden, vi kan ikke finde ud af at afbryde lyden, så man kan ikke klikke på ting, før de er færdige med at snakke. Du gerne vil spille. Tryk på et af tallene, så du kan vælge, hvor svært det skal være. 1 er det nemmeste, og 3 er det sværeste. Prøv at tage den første sværhedsgrad, så jeg kan se forskellen. Hvis du gerne vil have hjælp til spillet, skal du trykke på tommelfinger op. Hvis du ikke vil have hjælp til spillet, skal du trykke på knappen med tommelfinger ned. Her kan du male tal og bogstaver i forskellige farver. Start med at vælge en farve. Tryk på malebøtterne. Så det han siger her, det er også noget ved det, vi skal have rettet. Det er sådan set den samme besked, de får at vide på alle 3 levels, men det har vi ikke haft tid til at få ret. Men her der kan du altså kun vælge den sorte. Der er ikke nogen digidar med at blande alt muligt, så det er super let. Og det er kun de store bogstaver, så hvis jeg vælger næste her, så er det kun de store bogstaver. Det var bare lige det. Ja, det var en kort gennemgang af spillet, men ja, I kan jo prøve at se det til eksamen, der vil vi have det med på en tablet. Tak for det.